Mit navn er Franke Broby, og jeg er taget herud sammen med min reporter Anne Helland. Vi er taget ud for enden af denne vej til en helt almindelig vippe. Vejen vil vi ikke afsløre navnet på, men den ender ud i Aarhus Bugt. Vi vil her undersøge den for fejl for børnenes sikkerhed. Vi kommer nemlig fra Børnesikkerhedsrådet. Vi går i gang med at kigge på den, og straks ser mine øjne dernede, at den er revnet. Hvad er det dog for noget? De stakkels små børnenumser kan jo få splinter i røven, og tænk hvis den flækkede hele vejen ned igennem. Det ville jo ikke være godt. Hvis vi tager og kigger nedenunder den. Nej, der var ikke noget. Vi kan se, vi kan se den så småt er begyndt at ruste rundt omkring. Og således. Vi går ned, lige så stille, ned mod den anden ende. Og på vejen ser vi, at hvis vi løfter lige så svagt i denne gynge, kan den faktisk ryge ud. Nej, hvad er det dog for en sjuskefejl? Vi går videre herop i den anden ende af den farlige gynge, og ser straks, hvad er dog dette for noget skrammel? Vi kigger nedenunder den, og ser straks, at disse skruer sidder meget, meget løst i os. Det kan du godt se. Vi ser samtidig, at de er meget rustne. Vi får ligefrem rust på fingrene af den. Heroppe i denne ende. Hvad er det for noget sjusk igen? Den er jo ved at falde af. Kan I ikke se det? Det er jo så tydeligt, at det skriger mig ind i mine øjne. Ja, jeg tænker på børnenes sikkerhed, for helvede, mand. Hvad sker der for denne vippe? Den burde simpelthen nedlægges.